har engang været mit blod. Jeg kan ikke tro anden, at det formålet har været at slå mig ihjel. 20. marts i år blev den 53-årige tidligere vognmand Leif Siripot udsat for et mordforsøg i sit hjem i Koh Tum, 2 timers kørsel nord for Bangkok i Thailand. Ja, så slog de jo med køller og så en kniv. Ifølge Udenrigsministeriet er et stigende antal danskere de seneste år blevet udsat for voldelige overfald i Thailand. Nogle gange er overfaldene endt i dødsfald, og for Leif Siripot var det tæt på at ende sådan. Det er da lidt mærkeligt. Altså. Det er da lidt underligt, at man ikke er mere værd end at slå ihjel. Det er sådan set den tanke, der er den mest trælse, synes jeg. Leif Siripot kendte den ene af de 2 overfaldsmænd, som er elektriker, og var kommet for at give et tilbud på en elinstallation i danskerens hus. Jeg går ind her, og så går jeg over og får at finde det stykke papir der fra elværket af. Og så slår de ellers. Og så kan jeg kigge der. Ja, det gik lynhurtigt, så kunne jeg ikke se noget, fordi de simpelthen øjnene de var fyldt af blod. Sekunderne forinden havde de også nær gjort det af med danskerens rottweiler. Bag ved højre øre, der havde hun en sag med en stor sår, og der er hun blevet klappet ned. Så det er heldigt, at de ikke har brækket ryg på hende, eller nat på hende. Det var ikke kun rottweileren, der var heldig at slippe med livet i behold. Efter overfaldet efterlod gerningsmændene Leif Siripot, som var tæt på at forbløde, da der kom hjælp. Konen hun kom hjem 6 timer senere og fandt mig. Så. Og der vågnede jeg. Lige et kort øjeblik. Jeg så hende ikke, men jeg var så meget vågen, at jeg kunne snakke med hende. Jeg var ved at være meget kold. Leif Siripot mener, at de, der står bag overfaldet, var ude efter hans jord og hans ejendele. Og mens danskerne holdt sig skjult hos sin kones familie af frygt for en gentagelse af mordforsøget, er huset, som han byggede sammen med sin ekskone, blevet plyndret for alt af værdi. Kan du forklare, hvordan det så ud her en gang før? Det ligner de store træk i et dansk hjem. Det er sådan, fordi jeg havde mine danske møbler, og det var i store træk dansk. Og det var fyldt. Nu er det tomt. Selv dørene pillet ud og fjernet, taget pillet ned, og alt inde i huset er væk simpelthen. Lokalpolitiet her i Koh Tum har en god idé om, hvem der står bag overfaldet på Leif Siripot. Alligevel er ingen endnu anholdt i sagen. Læs hele Leif Siripots historie i morgenavisen Jyllandsposten.